Marthas hus. Huset. På det lille husmandssted boede man tæt sammen. Både i stuerne og tæt på dyrene. I den ene ende af huset var stallen, hvor koen og fåret boede. Mellem stallen og stuerne var den kombinerede redskabsrum og bryggers. Her står vaskebaljen klar til vaskedag og redskaberne til markarbejdet. I huset er der ingen elektricitet. Når mørket faldt på, tændtes petroleumslampen over bordet i stuen, og arbejdet kunne fortsætte. Det var særlig vigtigt for husmændene at udnytte de vågne timer til at udføre husligt arbejde. Om dagen var de jo ude at arbejde for andre, så de hjemlige gøremål måtte passes, når de kom hjem. Og alle skulle jo have strømper og andet tøj på kroppen, og redskaberne skulle repareres, for der var ikke råd til nyt. På det lille husmandssted havde man ikke haft råd til et støbejernskomfur, som ellers lettede madlavningen for husmoderen, og som stod rundt i køkkenerne på gårdene. I Marthas hus tilberedte man stadig maden over åben ild, og man spiste meget grød. Haven var en vigtig del af husholdningen. Den forsynede familien med frugt og grønt. Det lille jordlod blev udnyttet til det yderste, og alligevel var der ingen overflod. Husmoderen måtte tænke sig godt om for at få maden til at slå til. For inden af huset ligger værkstedet. Her arbejdede manden i huset sig til en ekstra indkomst ved at fremstille og sælge træsko. Alle gik i træsko til hverdag. Skoene kom kun frem om søndagen, når man skulle i kirke eller ved særlige lejligheder.